Og så er det Elbet. Ja. Om tanken skal. Tak. Tak. Ja, så skal vi i gang. Velkommen til. Ja. Jeg skal holde foredrag omkring tanker, tankens kraft. Det har jeg gjort før. Ikke lige det her. Det har jeg lavet sådan lidt om. Men jeg beskæftiger mig ret meget med tanker i hverdagen, i mit job osv. Så det er bare noget, der jeg ved at tanker er... Ja, det er det, der gør, hvordan vi er. Jeg har arbejdet med, du kender nok bogen Louise Hay, der handler også meget om tanker, hvad tanker kan gøre med vores kroppe og så videre. Og hvad vi kan gøre ved andres kroppe med vores tanker også. Ikke? Tankens kraft ifølge Martinus er den evne, vi har til at påvirke vores eget liv, og skabe vores egen oplevelse ved hjælp af tankerne selvfølgelig. Ikke? Ja, vi er jo kommet til den her verden for, eller vi er her for at tænke. Vi skal lære at tænke. Vi skal lære at tænke de rigtige tanker. På det åndelige plan, der lærer vi ikke noget ved at tanker. Det er her, vi lærer. Det er vores læremåde også. Og Martinus fortæller os, at i sine analyser og symboler og bøger og det hele, at tanker er levende væsen. Små levende væsen også. Og de er stråleformer. Og det vil sige, at det er elektriske. At vi kan ikke se dem. Det er jo ligesom, vi ser bare lyset, der kommer ud af noget elektricitet. Og det er samme med vores tanker. Vi ser, hvad der kommer ud af vores tanker, om vi er vrede eller glade eller noget. Det er de tanker, vi har. Vi har skabt inde i os selv. Negative tanker, det er medvirkende årsag til sygdom, til udbrændthed, til unaturlig træthed. Og positive tanker bidrager dermed til sundhed, livskraft, styrke. Og her har jeg skrevet lidt. Nu kan vi se det. Jeg har sådan en, måske jeg skal bruge den. Loven for tænkning er den lov, der styrer, hvordan vores tanker påvirker os selv og verden omkring os. Det centrale princip er, at tankerne er energiformer, der har indflydelse på vores sindstilstande og vores oplevelser. Jeg har fundet nogle forskellige symboler, der kan vise lidt om, hvad der sker med tankeenergi. Ja, det er som sagt, det er vores egne vibrationer, og eller tanker er vibrationer og frekvenser. Og tanker er ikke begrænset til tid og rum. De påvirker andre individer, altså vi påvirker hinanden med vores tanker. Vi kan vil helst have de glade tanker, fordi når man smiler og man er, så påvirker det en. Men hvis man er sur og vred, man kan komme ind i et lokale, hvor man bare kan være stemning, og det er jo tanker, der virvler rundt. Lad os se her. Ja, tanker er jo forskellige vibrationer og kvaliteter. Som jeg sagde før, positive tanker er livgivende. Og negative tanker er drænende. Vi kender også den, at hvis vi er i selskab med folk, der bare taler negativt, så dræner det jo lige. Og det er jo så også det, jeg arbejder lidt med, at beskytte sig selv. Nu er jeg healer til hverdag også. Jeg lærte healing i tidernes morgen, fordi at jeg blev drænet af mine klienter. Jeg havde ikke prøvet at beskytte, men jeg blev meget træt, når jeg gik hjem, fordi jeg talte med mange hver dag. Men der lærte jeg faktisk en healingsform for at beskytte en. Så man kan lære, også via bøn og så videre, men det kommer jeg til. Hvordan? Vi har jo omkring 60-70.000 tanker om dagen. Det er jo mange. Men det er først, når vi holder fast i dem, at de bliver virkelige. Vi kan jo ikke huske alle de 60.000 tanker, men det kommer igennem med en. Det er først, når vi holder fast på dem, at vi bliver bevidste om, at vi bruger vores bevidsthed
at vi tænker tanken. I må godt stille nogle spørgsmål og sådan. Det er ikke sådan, at jeg bliver hyldet ud af den, hvis der lige er noget i måske ikke bliver hyldet lidt ud af den. Men ellers stiller I bare, og ellers så tager vi den bagefter, ikke? Ja, tanker danner en tankesfære omkring os, som påvirker vores sindstilstand. Man kan også forestille sig, at jeg har sådan en med elevatoren, og man er oppe eller nede i elevatoren. Så når man er nede i elevatoren, er det trist og kedeligt, så er det ikke der, man... Der er en rigtig god idé at træffe beslutningen. Der skal man lige vente, til den kommer lidt op i elevatoren. Og det kan man jo også med ens børn, at man er andre lige sådan, er de kede af det, eller er de glade? Det er ikke her, vi skal gå ind i nogle diskussioner og sådan noget, fordi så kan det komme op. Det kan man i hvert fald. Det er meget god. Jeg synes, det er en god en med elevatoren. Jeg tænker også, når man taler med andre mennesker. Det der var, som vi også har været inde på med Tino, så han er bare i ro, også når nogen er omkring dem er vrede. Så er det vigtigt at bevare roen og være centreret. Martinus refererer til det energifelt, eller den atmosfære, der omgiver os. For det er resultatet af de tanker, følelser og sindstilstande, vi forskellige har, ikke? Det skaber en aura eller en tankesfære omkring os. Og denne tankesfære påvirker vores oplevelser og tiltrækker begivenheder og situationer. Det er, hvad vi sender ud og kommer tilbage med. Det kommer jeg også ind på. Og det er så i overensstemmelse med de tanker, vi sender ud. Så har jeg også den her med symbol 45, menneskelæme som stjernesystem. Altså da jeg så det der gik det bare mere op for mig, at det der med, fordi jeg tænkte, det der partikler og tomrum og sådan noget, det synes jeg var meget mærkeligt. Men efter jeg beskæftede og læste mere i åndsmenneske, og så det der, det tænker jeg, når man kigger ud, jeg tænker virkelig som en kæmpe mand eller dame, der gik deroppe. Og så jeg forstår bedre, hvad vi har inde i os, og det vi skal passe på inde i vores krop. Det er jo et stjernesymbol med lysende partikler i et stort tomrum. De lysende partikler svarer til de partikler, som vores organisme består af. Og det udfylder tomrummet mellem partiklerne af tankeverden. Tankeverden er en kompensation. Af elektriske og magnetiske kræfter. Denne tankekompensation oplever vi som vores bevidsthed. Det er bevidstheden, som opretholder organismens liv og indvirker på partiklernes placering. Vi talte lidt om, eller hørte lidt om Jens Lindsby forleden dag med det her symbol også, og de andre symboler. At når vi tænker, så kan vi blive bestyret inde i vores krop. Altså det her stjerne, synes jeg, det har vi jo inde i os. Alle vores organer, det er små solsystemer, stjernesystemer og det. Og via vores tanker, altså hvis nu det er negative tanker, eller vrede tanker, hadstanker og sådan noget, det, så magnetiserer vi vores blod. Og blodet kommer jo igennem det hele, det vil sige, alt går ned i organerne og skaber bagage. Det er derfor, det vigtigste er jo faktisk at være her, her hos os selv, og så tænke over, om vi gør de tanker bevidste, vi nu tænker. Og det kan være svært ikke at gøre. Og tænke nogle ting. Men det er jo det, at jeg kommer med nogle idéer, man måske kan gøre senere i foredraget. Fordi altså negative tanker, det er jo vrede, irritation, hævn, had, bekymring, sorg, skuffelse. Det påvirker negativt på vores krop. Hvor glæde, taknemmelighed,
tilgivelse og ærlighed, harmoni, det gør det er positive tanker. Det gør godt. Det gør godt for vores krop. Det ved vi også. Altså, og man kan faktisk gøre det selv, selvom man er trist, så kan man gøre nogle ting, så man bliver glad. Og det er godt at have nogle værktøjer til, fordi det gør vi alle sammen. Vi bliver alle sammen brede. Vi er alle sammen. Der er ikke nogen, der er overmennesker her. Men det er jo simpelthen de tanker, vi får, som gør det. Jeg har lige her nogle... jeg vil læse op, at Martinus har skrevet det for livets bog. Den sande årsag til menneskets trælser og besværligheder, dens krige, sulte, sygdomsdød, dens fængsler, tukhuse, dens undertrykkelse og fornedrelse, dens brydenhed, har havesyge osv., skyldes således udelukkende menneskets ufærdige mentale tilstand, eller den endnu mangelfulde udvikling i dem af den næste kærlighed, der gør det levende væsen til menneske i Guds billede efter hans lignelse. Og så har vi en til her. At få denne tankekraft fri af alt egoisme eller af den overtro af et hvert menneske af sig selv nærmest, og i stedet for at få indført den urokkelige sandhed, at enhver af sin næste... Nej, det er næste forkert. Nej, det gør jeg ikke. Sin næste nærmest vil betyde den totale mentale sundhed, og dermed krigens, fængslernes, sygdommens og hospitalernes afskaffelse. Det glæder vi os til. Så tog jeg lige den her med også, hvor er menneskernes to sind. Som I nok kan se, så ja, vi skal jo helst herover. Ja, det kan jo altså være med det hele, ikke? Kan I læse det her, så læser jeg lige op. Ja, men I kender dem. I kender dem, ja. Det er måske ikke alle, der kender dem. Sige et par stykker. Altså, det er det dræbende princip, og så det livgivende, eller menneskelige princip herover. Og Martinus kendte faktisk ham her, tegneren, Vitus, Hans Henning Vitus. Han, jeg ved så ikke, hvad han døde af, men han døde ganske ond. Men her er det alle de der selvviskhed, brede, magtsyge, uærlighed, besiddelse, dømmesyg, smålighed, skinsyge, hensynsløshed, stridbar, begærlighed, nationalisme, øje for øje, intolerance. Ja, der er noget at tænke over. Uselviskhed, selvbeherskelse. Jeg kan sgu dårligt. Jo, selvbeherskelse. Ja, jeg læser den her op. Det er lidt længere. Ærlighed, altså alt det frigjorthed, humoristisk sans, hjælpsomhed, gavmildhed, du skal elske, tolerance, dejligt, det kan vi ved, det gad vi godt at have, det skal vi have ind i vores bevidsthed. Hvad var det, jeg ville sige? Og så er den også tegnet med lys ansigt og et mørkt ansigt. Ja, og det er jo mere, det er jo dyreriget. Vi er jo i dyreriget, og det er lige efter aben her, kan man se. Eller det er nærmest en abeskikkelse, ikke? Og der er vi jo. Vi er jo stadigvæk her. Vi øver os på de her ting herovre. Ja, lidt her og der. Lidt her og der. Ja, der er mange, der er meget af det. Og der er nogle af det. Det er jo det er sådan som verden. Ja. Jamen, de begreber, er det Vitus, der kom med dem, eller er det Martinus? Er det Vitus, der har lavet det her, den her tegne? Han var tegner, ikke? Men det er også bare for at huske, hvad det er, at en... Altså, man kan ligesom sige, det her, det er... Hvad hedder det? I dyreriget, og så er vi på vej over i menneskeriget, ikke? Det er ikke Martinus, der har tegnet den her. Nej, men det er heller ikke det, jeg spurgte om. Nej. Jeg spurgte om, hvem kom med den idé, at man kan sammen... Det er han. Det er han er kunstner. Han har bare tegnet den her. Han læste
åndsvidenskab. Så. Altså ud fra Martinus ideologi har han tegnet den der. Ja, det må han være. Men den er meget god, så har jeg det hele på en. Ja. Nej, jeg tænker på, når man sammenligner med en abe, så tænker jeg jo, at abe har jo ikke alle de der ting. De har jo, de har mange af de ting. De er jo sig selv nærmest, så de har jo magtsyge, de har jo vrede. Menneskerne har jo været der. En abe vil jo aldrig være der. Vi er jo mere fremme, end dyrene er jo. Altså, og vi har intelligensen, så vi kan jo bruge intelligensen til det rigtige slemme. Det gør dyrene jo ikke, de er ikke udviklet nok endnu. Derfor mener jeg, at man skal arbejde med det. Men til gengæld har vi så også nogle gode ting, de ikke har. Ja, men det er udvikling. Alt er udvikling. Jan, vil du jeg ser ikke det som en abe, jeg ser det som en neandertalmenneske. Det er sådan et primitivt menneske, langt tilbagestående. Ja. Tænker jeg det så. Tænker jeg. Det er det dyriske i mennesket, ikke? Ja. Det er heller ikke, det er ikke så meget af det, vi skal. Det er jo ikke Martinus' træning. Det er bare selve, hvad som man har tingene, og man bliver opmærksom på det, ikke? Vi skulle have en stilling af Hitler der, ikke? Men han er jo kunstner. Det er jo ham, der laver. Ja, det er jo kunst. Det er jo, jeg kan sætte mange ting ind. Men altså, Martinus fortæller også om, han har lavet en småbog, der hedder De Metale Fængsler. Mm. Den er rigtig god også, hvis I skulle komme nær der. Han fortæller, at vi ikke er et frit menneske. Altså, vi lever ikke frit. Vi lever i en mental fængsel. Forhindret i at gøre det gode. Og det er jo vores tanker. Det er en dyrisk tradition, som endnu ikke har overvundet, som det ligger under for. Hele jordmenneskeheden er endnu fængslet. De store verdensrige, de politiske og religiøse kampe, profitjager, forretningsprincippet. Flere og flere kommer til at lære at forstå den kristne lærdom, eller det bibelske facitter som næstekærlighed, som vi også hørte om tidligere. Det er en udvikling. Og så loven om tiltrækning er forbundet med begrebet karma i Martinus' åndsvidenskab. Hvad vi sender ud, får vi tilbage. Og der har han lavet det her symbol, evighedslægene, som selv tanker, vi sender ud, får vi igen. Her, det her evighedslæg, som nok de fleste kender, der er jeget, altså x1 og x2 og x3, ikke? Jeget, og så bevidstheden, og så tankerne. Og vi skal jo bruge bevidstheden for overhovedet at tænke en tanke. Det er jo bevidstheden, der gør, at vi tænker tanker. Altså det er den, der det er vores bevidsthed, som ligger i X2. Det er jo det, der gør, at vores tanker er levende, eller at vi gør dem, eller hvordan vi opfører os. Og der er jo karmabuer, der er små karmabuer, der er store karmabuer. Det kan bruges til alt, hvor vi opfører os. Må jeg komme med en kommentar? Ja, det var til et foredrag, hvor en han sagde, tænker vi, eller er det tanker? Mere behøver jeg ikke sige. Men vi tænker, når vi gør tankerne bevidste. Og ellers er det tanker. Ja, det er jo det, jeg sagde før med de 60.000. Vi tænker jo ikke, hvad er den tanke? Fordi vi skal gøre os bevidste om den tanke. Så tænker vi. Altså, så er den der. Hmm? Og tanker, det er det, vi kan få ude, eller udefra. Hvor det, vi tænker, det er det, vi så bliver bevidste om. Ja, tanker, det ligger jo. Tanker ligger, i, som I så på det andet symbol, stjernesymbol. Det ligger i tomrummet. Ja. Det ligger også i tomrummet inde i os selv. Der ligger Guds bevidsthed og vores bevidsthed. Og det er jo, og det er derfor,
at det er godt at komme i ro, for så kan vi begynde at høre Guds bevidsthed. Altså hvis vi lærer os selv at være i ro, også når vi bliver kommet, altså lynhurtigt prøver måske noget vand, og så komme i ro, så kan vi tænke de gode tanker. Så tænker vi Guds bevidsthed, der kommer igennem os. Fordi vi er et med Guds bevidsthed. Det er jo, tak, det, er jo det, vi har brug for. Nå, det var hvad fik jeg det hele med? Ja, jeg har den. Ja, og der er jo mange, altså, der er jo, jordkloden har jo mange tankerejser. Altså, hvor det er start og slut, og det er slut. Altså, for eksempel tankerejken med Romeriet. Det var en periode på 2.000 år. Det var ligesom, det er jo kort for kloden, var det kort, for os var det 2.000 år. Det var jo lang tid. Men for jordkloden, der er det sådan her. Men det er sådan noget, hos mig i hvert fald, det er sådan noget, wow, når man begynder at tænke over de ting, wow. Men det er jo det, vi lærer, det er jo derfor, vi læser og interesserer os for det her. Fordi hver gang, man, altså hver gang også jeg laver noget, det her, læser noget, jeg har læst, så er det noget nyt, fordi man selv er kommet et andet sted hen, end man var. Martinus siger også, at vores tidligere tanker og handlinger kan prædisponere eller forudbestemme os for visse kommende begivenheder. Og det er det der med karma. Men vi har en vis grad en fri vilje til at forme vores skæbne gennem vores nuværende tanker og handlinger. Når vi dyrker positive tanker og følelser, som glæde, taknemmelighed, håb, åbner vi døren til højere bevidsthed. Det er jo rart at vide. Medfølelse og kærlighed er centrale værdier i åndsvidenskab. Vi har, altså, vi udvikler medfølelse, viser forståelse og omsorg for andre levende væsener. Det er både, alle levende væsener, dyrene, planterne, jorden. gennem positivt, nå, det har jeg lige sagt, jeg skal lige se her. Disse dyrebare værdier giver os mulighed for at leve meningsfulde liv og inspirere andre til at søge efter sandheden og udvikle sig åndeligt. I den sidste ende er det vores tanker, medfølelse og kærlighed, der kan forvandle verden og skabe en fredelig og kærlig fremtid for alle levende væsener. Amen. Nej. Og så er det jo det, hvordan vender vi så energi? Hvordan vender vi fra det negative til det positive? Det er jo, vi hver sager har jo fundet noget at gøre det, men Martinus, han siger, at bede direkte til Gud er den største. Altså at bede fader vor, det er en bøn, der ikke gør, hvad hedder det, revage. Altså den kan man holde sig til, hvis man beder om noget. For man kan jo bede om, man kan bare bede om dårlige ting for en selv, uden at man tænker over det. Og det er igen det med tankerne, der kommer ud. Og så er det vigtigt at tilgive. Og tilgive hver dag dem, der sender vrede tanker, misundelse, jalousi og så videre til en. Jeg har sådan nogle ramser, jeg siger. Det er både ramser med tilgivelse og ramser med taknemmelighed. Og det gør altså noget. Det lever. Det gør noget for min krop. Det kan jeg mærke. Da jeg arbejdede lidt længere væk, der lavede jeg min taknemmelseøvelse hver gang jeg kørte på arbejde. Der havde jeg så ikke fuld. Der råbte jeg ude i bilen. Godmorgen, og jeg tilgiver, og jeg bare sådan. Det ville Molly nok have været lidt forskrækket over, hvis det er, så nu kører jeg måske lidt mere stille, når jeg gør det. Og det egentlig, jeg gjorde, og den skulle jeg gøre, jeg havde det sådan, det kom bare ind i min bevidsthed, at nu skulle jeg sige den, så jeg ligesom gik ind til mit arbejde sådan på en positiv og god måde.
ja, nu kommer jeg. Lige præcis. Og så er det vigtigt at tilgive sine fjender. Og så også det med tanker, så er der også en god en, at man skal tænke, altså når man tænker, så skal man lige tænke over, hvad man tænker. Yes. Altså, inden man åbner munden, for eksempel. Men også at tænke, nå, hvad er det? Og så måske, så kan man jo tænke, er det uhensigtsmæssigt, det jeg tænker? Er det sandt, det jeg tænker? Mm-hmm. Er det... eller er det fakta, eller er det formodning, eller noget. Det er en meget god øvelse at gøre selv. Også med hensyn til med sladder, eller at man får noget at vide, er det sandt, er det, jeg har ikke selv været der. Og, det er også derfor, at vi meget holder os til Martinus' værker, for det er det, han har skrevet og godkendt, fordi det ved vi jo af fra ham. Så det er rigtig rart, fordi altså man kan, hvad der kommer fra mund til øre fra andre steder, det kan vi ikke altid. Vi er faktisk her hos os selv. Vi tænker ikke ens, nogen af os. Vi har en helt anden virkelighedsforståelse. Det er også sådan, altså nu er vi fem søskende. Vi har en vidt forskellig, hver af os. Opfattelse af vores barndom, opvækst. Det er jo fordi, vi er individer, og også om vi hænger ved. Altså, om vi hænger ved, at hvad der skete dengang. Om vi lever i det, ikke? Eller om man har tilgivet og sendt det videre. Det er meget forskelligt. Så vores bevidsthed, at man kan ikke... Ja, hvad vil jeg sige med det? Jeg er lige, at jeg stødte ind i en fyr, som jeg mener har fået kosmisk glimt, og han taler om de tre principper, og han taler om tanker, bevidsthed og livskraft. Det er ret spændende, men jeg vil ikke komme ind på, hvad det kan I selv, han hedder Sidney Banks, det kan I selv gå ind på nettet. Det er ret. Altså, da jeg begyndte at læse det, så forstod jeg, åndsvidenskaben endnu bedre. Altså, at de tanker, vi har, det er jo også, det er jo lige nu. Så hvis vi bliver ved at tænke noget, der er sket i fortiden, det er der slet ikke mere. Det er der jo ikke mere. Så man kan øve sig i at tænke, så lad være at tænke på det. Det er også når vi, nogle gange, når vi kommer ud for noget trist, og rigtig trist og sådan, så er det, tænker vi jo ikke over det hele tiden. Så hvorfor gør vi ikke det? Det er der jo stadig, altså, det er der jo kun, når vi tænker over. Så er det der kun. Det er lidt sådan lidt ude i. Altså, det der er, det er, at tanker skaber følelser. Det er simpelthen det, der er. Alle vores tanker skaber en følelse i, hvad det er, og hvad vi vil sige og gøre og så videre. Det er vigtigt, at de flyver igennem, og at man ikke holder fast ved de der tanker. Fordi vi bliver, hvad vi tænker. Ja, vist. Men så er der også nogle forskellige øvelser, og det er altså taknemmelighedsøvelser er en rigtig god ting at være taknemmelig over. Vi er alle sammen lige meget hvor triste og hvor noget, så er vi alle sammen taknemmelige for noget. Måske er det bare det at trække vejret, og hjertet slår, eller andet. Det, vi kan starte i det. Det man kan gøre, det er, at man hver aften, så kan man jo tænke, lige man skal i seng, så kan man tænke, tre gode ting, og man kan måske skrive dem ned. Så hver dag kan man lave nogle nye taknemmelighedsøvelser. Så kan man jo kigge tilbage, når man er rigtig, rigtig trist, så kan man jo åbne den bog og så tænke, okay, måske jeg skulle komme derhen igen. Noget vi også gør, vi har sådan noget, for at slutte dagen, så har vi sådan nogle ting, også
vi talte forleden dag om beskyttelse. Beskyttelse af andres tanker er meget vigtigt. At man ligesom lægger et skjold omkring en. Så vi har så nogle forskellige øvelser, og så beder vi fader vor højt hver aften, lige inden vi går i seng. Vi har en god søvn. Det var det, vi talte om, den lille død og den, med forleden dag. Med søvn og falde godt i søvn. Det er jo tanker. Alt hvad vi gør er jo tanker. Så den er også rigtig god at lave sådan nogle. Altså jeg falder dejligt i søvn hver aften. Jeg tænker også, og det er jo også, det er jo forskelligt, hvordan man takler situationer og sådan noget. Så, men der er det altid rart nu, når man hører, at tanker skaber følelser, måske lige sådan tænke sig om, nej, det var bare lige noget, men altså tænke over det, og så lave nogle af de her, fordi så kommer man væk. Det er også, altså det med hensyn til den her guddom, livskraft, det der kommer igennem os, altså vores jeg, guddommens jeg. Hvornår kommer det? Det kommer ikke, når vi er allermest heroppe og stressede og sådan noget. Det kommer, når vi er i ro. Det kommer måske, når vi går i bad. Går en tur i skoven, leger med børnebørn og sådan noget. Der kommer idéerne. Det, altså hvis man spørger nogen, musikere, kunstnere, altså forfatter og sådan noget. Hvornår fik du en idé? Sådan her. Når jeg er i ro. Eller lige når jeg vågner, der er man også mere, man har jo lige bearbejdet sig om natten der. Så der jeg ved, Kim Larsen, han fik hans tekster ned, der har han sagt i et interview. Lige når han vågner, og han skulle gøre det, ligesom han så teksten, og så skulle han skrive det ned. Det er, når man er i ro. Så det er det, man skal finde. Det er forskelligt for os alle sammen, hvad der skaber os ro. Men man kan ikke komme væk fra tanken ved at tænke sig den væk. Man kan få komme væk fra tanken ved at komme i ro. Og være i det, også når det altså er slemt, så prøv at være i det. Ja. Der var lige en lille hånd. I 94 så kom jag med en här Master Charles som hade varit i Indien och suttit med Muktananda i meditation. Och han gick jag med genom 16 år. Då var till Melbourne för en OS meditationsträning. Och där lärde jag otroligt mycket angående tankar. Han förklarade så att tankarna är som ett vannfall. Och du ska ha din bevissthet bär det vannfall. Så du kan se vad som tankarna kommer in i. Og da når jeg så de der tanker, så var det jo sådan idiot-tanker, altså forsvandt de. Ja. Når min bevidsthed var kommet på dem, ja. Så forsvandt de ud af mit hoved. Ja. Så det har jeg lært gennem, så nu tænker jeg meget sjældent. Og jeg er meget bevidst om det eneste, der kan være, hvis jeg har det dårligt, så kan jeg tænke, det er sådan det. Så beder jeg om hjælp om at forløfte mig op. Og minde mig selv om det, fordi jeg ved, hvor meget magt tanker har det. Kræver af hele mit liv, alt hvad der sker for mig. Det skaber jeg tanker. Jeg skal lige løbe ind. Jeg håber, jeg har taget det med. Jeg skal lige ind i tasken. Det kom lige, fordi du er lige skulle tage noget. Jeg kan lige sige det, jeg havde lyst til at sige. Nu kommer de ting. Og det der i det der, det var, at Martinus havde et kort øjeblik, hvor han ikke tænkte, for han skulle betale sin sporvognsbillet. Og da han betalte den sporvognsbillet, der kom hele andet ben til ham. Ja. Så lige det tænkte jeg, det hørte lige til der. Ja, den tænkte jeg også, lige så. Så det var bare den, jeg lige ville fortælle. Ja. Det er den der lille tomhed, der lige kom der. Ja, det var bare. Apropos det med de der tanker, det er, hvis I kender sådan en snekugle her. Nå ja. Ja. Det her, når man ryster den, det er dig, der sidder derinde. Ja. Når man ryster den, så er det alle jeres tanker. Mm. Hvad sker der, når man ikke gør noget? Så falder de ned. Ja. Så falder alle tankerne i ro. Den tænker jeg meget på, ikke? Når man er heroppe. Så er det her. Det er stress. Det er de tanker. Mm. Og det samme kan man se. Fordi det, der er inde i os, vores bevidst, altså det jeg, det der er inde, det går aldrig, det er der, det går aldrig i stykker.
det er derinde, og det er der, vi er. Så når tankerne kommer i ro, så finder vi vores indre styrke. Det er lidt, I kan se himlen. Himlen går jo aldrig i stykker. Ja. Der kan være skyer, det kan være vores tanker. Der kan være uvær, torden, alt muligt. Men vi ved, inden bag det, der er den blå himmel. Og det samme med havet. Havet kan jo være nede, dybt nede i, der er ro. Der er ikke alle de der bølger eller noget, og nogle gange er det bare ro. Alle bølgerne, kan vi forestille, det er vores tanker. Vi er jo forskellige, hvordan vi opfatter tingene, men bølger, det er vores tanker. Nogle gange er de i ro. Man kan også komme med ro, bare ved at gå derud til vandet. Ja. Ja, men det er nå, den gik lige væk. Nu går vi lige til det sidste. Nej. Ja, det er klart. Nå, men det gør heller ikke så meget, fordi at egentlig vil jeg gerne lige slutte af med det her, fordi det er en god, altså jeg synes, det er en god en at tænke på. Det er, når vi gør ingenting. Det er det, jeg egentlig mener med. Vi gør ingenting lige med tankerne. Så ved vi, at det er bare vores tanker. Tak. Ja.